Jeg er taget ind i en meget tom Sundby Kirke i dag, og det har jeg simpelthen gjort, fordi at jeg simpelthen savner kirken, og jeg har også, lidt måske dumt, men jeg har faktisk savnet at få præstekjolen på, få arbejdstøjet på, få min uniform på. Så det har jeg simpelthen gjort i dag. Og jeg vil gerne her i en tom kirke gøre noget, som man ellers ikke rigtig får lov til i kirke, og det er at fortælle en vittighed. Det kan godt være, den ikke er særlig god, men jeg kom til at tænke på den, da jeg forberedte mig til gudstjenesten i dag, og da jeg læste dagens evangelietekst. Ja, her kommer den. Her kommer vittigheden. Der var en mand, der døde, og han kom i himlen, og det mindede ham faktisk om et stort hus. Og der var en engel, som fulgte ham ned af en lang gang, forbi mange værelser. Og alle værelserne, de var så store, så hver eneste af dem nærmest var en bolig i sig selv. Hvad er det der for et værelse, spurgte manden, og så pegede han på en gruppe mennesker, som dansede og vrikkede med hofterne og bare gav dem total gas. Og så skreg de også højt en gang imellem. Det er den balinesiske gruppe, sagde ingen. De er meget livlige. Okay, sagde manden. Så gik de videre. Hvad er der så i det rum derovre, spurgte manden, og pegede ind i et værelse, et rum, med en flok skaldede mennesker, som mediterede til lyden af en stor gong. Jamen det er sendgruppen, sagde englen. Det er meget stille folk, du lægger nærmest ikke mærke til dem. Jamen de gik videre, og så drejede de ned med et hjørne, og så stoppede englen manden og sagde, når vi kommer til det næste værelse, så vil jeg bede dig om at sådan liste forbi. Du må ikke lave en lyd. Nå, hvorfor det, spurgte manden. Jo, sagde englen. I det rum, der er de kristne, og de tror, de er de eneste heroppe. Ja. Jeg er faktisk ret vild med den vittighed. Og det er fordi, at jeg er fuldstændig klar til at acceptere, at Jesus han er den eneste vej for de kristne. Men jeg ved ikke, om jeg er klar til at acceptere, at det er de kristne, der får lov til at bestemme, at kristendommen er den eneste vej til Gud for alle andre. Det handler prædiken om, som I kan gå ind og læse inde på Sundby Kirkes hjemmeside. Lad os bede sammen. Gud, tak fordi, at verden stadig er smuk og stadig går videre, selvom den faktisk også er gået i stå. Tak fordi, jeg kan vågne hver morgen og have en eller anden form for taknemmelighed i mig over, at verden bliver ved og ved og ved. Tak fordi, at din kirke bliver ved med at være her, også selvom den er lukket. Tak fordi, at kirkeklokkerne bliver ved med at ringe og minder os om, at verden består og verden går videre. Tak fordi, at solen står op, og tak fordi, at solen går ned. Tak fordi, at selvom jeg ikke lige er der, så er der stadig nogle mennesker, som passer på dem, som har det svært. Som passer på dem, jeg elsker. Tak, Gud. Fordi du sendte din søn, Jesus Kristus, ned blandt os. Tak fordi du blev til et menneske blandt os. Med alt hvad det indebærer af kærlighed og frygt og vrede, arrogance, irritation og endnu mere kærlighed. Gud, vi bærer dig. Vær med os i denne her mærkelige, underlige, sære tid, som vi lever i. Lige nu. Det beder vi for i Jesu navn. Amen.